Hej YouTube, jeg vil bare gerne lige sige hej til EP 0,5, fordi vi har jo allerede en halv, så vi kan lige så godt lave en halv til. Så svarer det jo til en. Creeper! Du vil lige se mig og unge Creeper her. Ej, fuck det udenfor, fordi ingen opdager noget. Nå, men nå, ja. Jeg tror, jeg bliver nødt til at flytte et lille stykke vej væk, ellers så kan jeg bare bygge videre på det og finde nogle ting og lidt af det. Og jeg håber ikke, så skal jeg lukke, når der er diamond pickaxe. Ej, det kunne jeg ikke finde på. Det er jo så trods alt en let's play, så skal man ikke tage andres ting. Jeg spiller på multiplayer server. Jeg kan lige høre lige nu. Ja, hvor klasse, så er der en engel op der noget. Jeg tror vi starter hårdt ud og går i neder. Nej, det er chill. Jeg kan lige se. Det er ikke egentlig det. Ja. Okay, så nu er vi så i neder. Egentlig ikke rigtig det, jeg vil lave her. Prøv at lade sig på og hoppe ud i neder. Jeg ved ikke, at jeg den flest, den kan jeg ikke finde ud af. Og lag. 2 sekunder. Der skal den generere bare lige. Jeg tror lige vi hopper tilbage her. Så what damn thing, man. Die. Come on, baby. Come on. I kill. Og som I vidste, så i den første 0,5, så derovre, et eller andet sted, derovre, der, hey, man kunne egentlig give dem et seedet til det her, hvis der var noget. Så kunne jeg give dem et seed, så kunne de spille single player videre på det her. Okay. Undskyld den lille afbrydelse der, det ligger højst sandsynligt mærke til noget. Det var bare lige min lillebror, som skal holde sin mund. Så. Damn, jeg har heller ikke fået den her video til at gå med endnu, så tror jeg vi gør det. Vi svømmer helt ned til bunden. Nej. Jeg kan ikke lide de der creepers. Jeg kan ikke lide de creepers. Jeg kan lide de. Jo. Der hang noget, der sprang fjeset af mig der. Why not make that to a bullet server? Jeg tager heller ikke noget til at jeg kigger på det. Tror jeg. Det er et eller andet med vand deroppe, som jeg kan gøre op og kigge. Det tror jeg lige er klar, og så er det bare lige hurtigt. Ved at smadre et stykke her. Der var et en. Nå, så kan jeg ikke. Det skal I altså lige have fikset.
Nå. Men det ser ud til at være en hel episode til, uden hvor jeg laver noget. Ellers kunne jeg lige være awesome og downloade et parkour map, som en af mine venner har lagt ind. Lige prøve det, så se hvad nu bliver til. Det tror jeg skal. Så vi laver lige et par videoer, hvor jeg bare taler lidt og hopper lidt rundt og laver rigtig dumme. Ja, så kan jeg ikke deltage. Så var der ikke din kemikal, lad os se. Og det ved jeg godt. Ikke gør som du dræber. Au. Det gik rundt. It's doing really bad. Nej, jeg er død. Dræber. Så må jeg også lige stå selv. Jeg er død. Okay, YouTube, nu skal I lige se en ultimativ måde at dræbe sig selv. Man laver en stak sand og smører den. Som sagt var så ultimativt, det kunne være ikke døde. Og der skete et eller andet med det der lille stykke døde, som jeg havde sagt. Can you not just kill me? It seems to be all the place. Det er den nævnelse til. Og så var det første her, så skal bare det her spille ud. Og nu burde vi det. Så i YouTube, så ser jeg en ultimativ måde at dræbe sig selv. Det er så min måde at dræbe. Hvis man er absolut velbegrænset selvmord, kan man gøre det på den måde. Så vi går og se, hvordan det ser ud. Efter man har lige lagt det, så kan man gøre det til det. Ja, det er sådan, det er ude. Okay, ja, jeg har lige set 2. Okay, så der var lige en lille pause. En af mine venner skulle bare lige se, hvad det var, hvad han havde fundet. Ja. Jeg tror lige, vi hopper heroppe og danser. Vi skal lige finde passende steder at sejle om. Jeg tror, vi graver os. Lad os se. Jeg tror ikke rigtig, de her videoer, let's play, altså mine bliver til så frygtelig meget. Jeg skal lige i gang. Så. Ja. CG4M3 play. Signing off. Peace.